Jeg vil vise, at funktionen e opløftet i k gange x er differentiabel med differentialkoefficienten k gange med e opløftet i k gange x. Allerførst så vil jeg lige indse, at det faktisk er, at der faktisk er tale om en sammensat funktion. Hvis vi kalder e opløftet i kx for h af x, så kan den opfattes som en sammensat funktion af funktionerne f og g, hvor f er den ydre funktion og g er den indre funktion. Og hvad er det så for nogle funktioner, der er tale om? Ja, den indre funktion, det er k gange x, så g af x er altså lige med k gange x. Og den ydre funktion, ja, det er bare den naturlige eksponentialfunktion, e i yde. Og så gælder der jo en sætning for differentiation af sammensatte funktioner. Hvis nemlig en funktion h er sammensat af to funktioner f og g, der begge to er differentiable, og det må vi jo sige, at det er de her to funktioner, e i y, der er differentiable over det hele, og k gange x er differentiable over det hele, det vil sige, at f og g er begge to differentiable funktioner, ja, så er også den sammensatte funktion differentiable, og differentialkoefficienten kan beregnes af den ydre funktions differentialkoefficient i den indre funktion gange med den indre funktions differentialkoefficient. Så lad os prøve at se, hvad vi får ud af at differentiere g og f. Vi kan jo lige tage f først. F er jo den ydre funktion, e i y, den naturlige eksponentialfunktion. Når man differentierer den, så får man jo bare den selv, altså får vi også e i y. Og så skal vi bare erstatte y med den indre funktion, g af x, som jo altså var k gange x. Så vi får alt i alt e opløftet i k gange x. Så har vi differentieret den ydre funktion i den indre funktion. Så har vi den indre funktion differentieret. Og den indre funktion, det var g af x. Og når vi differentierer k gange x, så får vi bare k. Så derfor er g mærke altså bare k. Så nu har vi altså vist, at e opløftet i k gange x er differentiabel, og at differentialkoefficienten er k gange med e opløftet i k gange x.